Hey. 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 Og velkommen til en lidt ny ting her på vloggen. Jeg tænker jo nu, når der er ved at være i vinterperioden og sådan lidt, så kan jeg ikke rigtig komme så meget ud i kolonihaven, så jeg tænker måske, at jeg vil hellere spille lidt computerspil. Hey, og velkommen tilbage. Jeg står lige og kigger her på en ny bil. En fin ny bil, jeg skal ud og køre i her lige om lidt. Men vi skal lige kigge her om bag ved mig. Vanilla Unicorn, som er en stripklub. Og lad os da bare starte den her serie her med at gå på stripklub. De kunne godt lige rydde lidt op her foran. Og ham der, han står bare og glor. Han glor ret meget på mig. Jeg vil lige skynde mig ind, inden han vælger at smide mig ud. Men yes, direkte på stripklub. Og lad os gå over i baren. Er der nogen? Der er ikke nogen piger, der danser lige nu. Så vi tager lige et par drinks. Og det er Britney Spears i baggrunden, vi kan høre. Jeg tror, det er whisky, vi drikker. Ja, ja. Vi skal lige være helt op at køre her. Vi tager lige en mere. Yeah. Det kunne han lige. En mere. En mere. Ah. Så er der gang i den over på stripperstangen, kan jeg se. Så lad os lige tage forbi og kigge. Hold da op. Åh nej. Jeg har nok fået lidt for meget at drikke, kan jeg se. Hold da op. Sådan ser min mobiltelefon ud, når jeg prøver at filme lidt for lang tid. Jeg ved ikke, om det er, når den bliver for varm eller andet, så begynder mit kamera at ryste, og det er sådan her, det ser ud. Hold da op, han er... Hallo. Lad os gå en tur herned og kigge. Det er lidt svært at gå lige nu. Det er lidt svært at se noget, faktisk. Vi... Nå, det var hurtigt, det foretog sig. Jeg gør ikke noget. Kan man smide penge derind? Nå, sker ikke så meget. Nå. Lad os se, var der en der... Ja. Okay. Lad os følge med og se, hvad hende her Juliet, hun vil. Premium Lounge. Hold da op. Der er nok lige nogle ting her, jeg bliver nødt til lige at censurere, hvis det her det skal på YouTube. Touch and flirt with the dancer to increase a like meter. Make sure the bouncer doesn't see your touch or get thrown out. Okay. Oh, let's get, what? Så. Hvad skete der? Hvorfor går du? What? Hvad skete der lige der? Nu er det til at slå et eller andet. Kom der måske. Nej, det kan man ikke herinde. Lad os se, hvad der ellers er. Jeg synes godt nok, den lapdance der, den gik lidt hurtigt. Jeg går nok, kun fyre herinde. Og selvfølgelig pigerne. Hvad står der? Lean into a better view. Alright. Lean in. Yes. Look around. Yeah. Der er lidt kedeligt herinde, så lad os løbe ud. Nu har jeg i hvert fald været en tur på stripklub i GTA, og vi skal ud og køre i min nye bil. Jeg tror, bilen her, det var sådan en intro-bil, man fik, når man startede.
Ja, jeg har ikke nogen jak, så nu må jeg lige komme ud. Og selvfølgelig, når man har drukket så mange shots som jeg har, så skal man nok ikke gå ud og køre bil med det samme. Men det her, det er et spil, drenge og piger, det er et spil. Så kan du gøre lige hvad du vil. Så er vi godt på vej. Jeg har fundet sådan en et spørgsmålstegn, som giver mig muligheden for at være med i en mission. Og ja, det her. Så lad os se hvad der sker. Ja, den her, den husker jeg. Ham der. Hey, whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's all right. What the fuck you talking about? Well, hey, look, I saw Quarterback Blues, man. And, you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in Vinewood, you think he Clay PG sellout? You bitch-ass punk motherfucker. Oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. Bitch-ass punk motherfucker. I didn't have my contacts in, you know? I mean, I love black people. Yeah, you know, like... I love gangsters. I love, like, gangster rap. Yo, sup? Man, who gives a fuck if he's gay or not, man? Sup? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, yeah, look, I'm just saying that it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He says he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message is that sending our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them! Der er meget monolog. Fuck them! Fuck them! Fuck them! Men det er også meget sjovt. Fuck them! They're not magic! No, they're no better than me. They're no better than me. Men jeg tror, det her, det ender ud i, at jeg skal være med i at jagte nogen. Come on, it's fucking Miranda fucking Cowan! Cause she's a fucking megastar! No, leave me out your shit. Hold up. No, we can make vocal I got a heal him up. We get one picture of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man! In the money, bro! Come on, man! I stedet for at stå der og råbe, burde han jo egentlig bare løbe ind og tage et billede af hende. Let's go! You drive, I'll get the shot! Og jeg kører. Hold da op, det bliver ikke godt, det her. Ja, kom nu op med dig. Kom, ja. Så skal du bare sidde. Go! Get us right up alongside that limo! Come on, let me see the whites of her eyes! Skal I bare se her? Get in there, I got nothing here, man! For rødt. Everything! Come on! You ruined Mark Bossenberg's wife's life! Don't ram her off the road, man! Oh, you're human, you bitch! Oh, I don't believe it! She's slamming a speedball in there, man! This is journalistic gold! Not that close! Open it up, you cow! Nej! Get... Oh! Nej! Hvordan skal det lige? Ja! Nej, ikke den bil! Nej! Tag bilen! Nej, ikke bilen! Nå, der var... We need a shot! Come on! Et shot, du har haft nok shots. Shots nok. Ja. Do not let her get away. Fuck, man, I know. I'm trying. Hvis jeg hører et larm i baggrunden, så er det fordi de er ved at bygge om her i jeg bor i Aalborg Vestby. Og de er ved at bygge om til noget vi skal have, der hedder plusbus. Nå, nu prøver de virkelig at køre frem. Fuck you, Beverly. This one's mine. Hvad del? Shit, he's getting the money shots. Where's your dignity? Går der lidt Diana i det her? Undskyld referencen. Det er lidt usmageligt. Det her. Jeg kiggede en helt anden vej. Jeg læste, hvad der stod op i skærmen. Nej. I forstår, hvorfor jeg kalder det her shitty gamer. Eller shitty gaming. Nå. Vi gør det der bare igen. Stay on that bastard. Godt, vi skulle efter ham der. I heard you the first time, man. Lidt blind er jeg nok. Jeg bruger da i hvert fald kontaktlinser. Come on. Ja. You do better if you shut the fuck up. Hvor er caps det den der? Stop trying to play with the big boy. Hey, I saw her. Sådan. I downloaded your pictures to the fucking road, Madison. Now grow up and get a boy's name.
Okay, buddy, let's get out of here. I'm already late for another stakeout. Damn, jeg er allerede... There's a small parking lot by the Cafe Redemption courtyard in Morningwood. Drop me there. Morningwood. Fedt navn. Morningwood. I know when a ride is hot. Det er nok kun fyre, der forstår det. Okay, okay. Don't ruin the vibe. Okay, jeg skal have. I think I got a decent shot of Miranda back there. So we splitting what you get for the photo. 50-50, right? Yeah, well, I kind of thought the bike would cover your share. I mean, I did do all the work. All right, homie. It's been done, homie. Look, keep on making the world a better place. You hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, not if the question is how low is Miranda Collins' muff hanging or if she getting banged out by some second-rate director. They need to know everything. From crow's feet to camel toes. Hvorfor sidder der en mand om bagved på en stol? Ham skal lige ned og kigge til, når jeg får lov til at køre. Nå, okay, han sidder som en. Okay. Se. Nice. Lad os lige se, det der kamera, der er dernede, den prøver vi lige at køre ned til. Ned i venstre hjørne. Her. Eller hvad? Eller er det her? Åh, det er en biograf. Der skal vi lige ind. Og jeg beholder min hjelm på. Hvordan er... Nej. Hvorfor smider jeg min hjelm? Sorry, the movie theater is closed 10 to 12 p.m. in morning and 1 to 5. Okay. Jo. Oh. Det var ikke så godt. Nå, men lad os komme ud og... Nej, jeg tror faktisk, jeg vil have noget nyt tøj. Hvem kalder mig baby? Er det ham der? Er det dig? Nej, det er en kvinde. Gør nok. Vi skal finde noget tøj til mig. Vi skal nemlig have nyt tøj. Eller new haircut. Hvor er tøj? Det har måske ikke mulighed for endnu. Hvad er det her? Stripklubben skulle jeg ikke hen til. Der har jeg været. Nå, lad os... Skal du ud golf? Nej. Jeg skal have en ny... Yes. Afsted. Jeg skal have en ny haircut. Hov. Jeg ved ikke, om I kan høre det der, men det er fordi, de... Sådan. De er ved at bygge. Så det må jeg jo leve med. Det har jeg gjort her de sidste par måneder, og det kommer jeg til at gøre resten af året. Det er først en gang i 2020, de er færdige med at bygge dernede, men... Jeg håber i hvert fald snart, de er færdige med at larme dernede. Det er hver morgen klokken 7, der starter de. Til klokken 6 om aftenen. Wow. Ryk, så I lige den. Alright, jeg skal. Er den, der? Jeg tror det her. Yes. Halløjsa. Need to get rhythm of the night. Sådan, fed musik. Oh yeah. Of the night. Vi skal have et nyt skæg. Van Dyke, det var faktisk gratis. Eller clean. Nej. Og Backstreet Boys. Jeg tror jeg bliver herinde. Den tager vi. Alright. I want it that way. Are two words apart. Can reach to. Jeg skal nok stoppe med at synge. Oh, en afro. Hold da op. Ej, det ser dumt ud. Den der Tiger Eyes, den ser vildt nok ud. Ha. Nothing but a mistake. Business on top. White palm.
blowout. Vi tager blowouten. Hold da op. Den bliver vild. Den er ret god til at klippe. Yeah. Fedt, man. Oh godt, hvordan kommer jeg tilbage? Sådan. Hold op. Der er en, der får banket igennem her. Jeg prøver lige at se, om jeg kan gøre et eller andet. Luk en dør, måske. I'm back. Nå. Lad os se, jeg fandt ikke rigtig noget tøj. Så lad os lige se, hvad vi ellers kan finde. En gun skal jeg ikke have. Jeg kan ikke komme i teateret. Jeg kan prøve den der. Jeg skal prøve en ny mission. Så. Og hvorfor har han ikke hjelm på? Hjelm. Tak for det. Jeg synes, jeg er bedre til at køre motorcyklen, end jeg er til at køre bil. Det er lidt nemmere at manøvrere. Nå. Det er lidt nemmere at manøvrere med en motorcykel. Den er ikke så stor. Tror jeg, jeg vil sige. Så. Jeg tror, det bliver min ting. Det er motorcykel. Så hver gang jeg skal køre, så bliver det med en motorcykel. Jeg havde jo en Pug Maxi som barn, som knight, og kørte rundt på den. Min bror og jeg fik en Pug Maxi hver. En grøn, original grøn Pug Maxi. Det var tider. Yes, lad os så se, hvem vi skal have fat i her. Okay, Michael, hvordan er nu jeg skifter? Det skal vi lige ind og kigge. Jeg kan ikke lige huske, hvordan jeg skifter karakter. Key bindings. Godt, left alt. Og Michael. Sådan. Så det her, det er kun en mission, der er Michael. Åh nej, så er jeg jo væk. Han er jo bare ude og... Ej. Yes. Nå. Men jeg kan se, Michael er meget tæt på... Nej. Nej, vi skal derud. Godt, Michael. Bilen, den glemmer vi. Så jeg tager en motorcykel, hvis jeg kan finde en. En motorcykel. Hey. Motorcykel. Der er ikke nogen motorcykel. Jo. Så må vi jo tage bilen. Vi fjerner lige musikken. Der er nogen, der har taget min bil. Oi, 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 oi. Move. Indtil videre går det da meget godt med at køre bilen. Godt reddet. Motherfucker. De
blander meget i det her spil. Godt, og så skal vi... Så. Ah, det er nok hende der, jeg skal have fat i. Message for me, get off your fat ass. See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single. It doesn't worry me a bit. Easy. I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself. Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. En helt normal dag. I'm on a run. Mm. Well, you seem a little upset. I could still run you into the fucking ground. Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, QB. Whatever. Oh, skal vi løbe? Løbe en kap måske? Let's go! Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. It's running. How much gear do you need? I feel like I'm being chased by my creepy uncle. Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Damn it. Oh, that would explain a lot. Fuck you! Why are you so angry? I'm not angry, I'm exercising! Skal jeg slå hende, hvis nu løber forbi mig? Take that traffic head on! Oh, yeah, damn. Yeah, I could've guessed you were one of those. That space is yours! Own it! Screw you, I'm running here! Da jeg løb, og det har jeg gjort en gang, jeg har været militæret, så kunne jeg ikke snakke samtidig. Det var hårdt at løbe. Og vi havde tit sådan en 7-8 kilometer, vi skulle løbe ind i skoven hver morgen. Fedt dig. Men sidst så, det blev nemmere og nemmere sådan hen ad vejen. En måned, to måneder, tre måneder, så købte man også op på masser af energi. Så at løbe er vel også en god ting. Ej, nu stikker hun af for, om skal jeg slå hende ned. You give me hope. I own you. My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit. Yeah, because you're a walking advertisement for therapy. Jeg kan se min stamina, den er virkelig, virkelig. Nej, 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 nej. Hvad skete der der? Nej, hvad skete der der? Nej.